Det er Andreas Fibiger. Klokken den er 20:17. Det er vores første dag ude. Og første dag ude på toilettet sammen med Gård. Der er ikke umiddelbart nogen planer om, at vi nogensinde kommer ud herfra. Jeg tror, din telefon ringer og går. Jeg har dog en vask, jeg skal hente om 37 minutter. Vi har sendt en brevdue afsted, en besked, hvor der står, at nogen der skal tømme vasken, men jeg tror ikke, det kommer til at fungere. Altså, der er honestly ikke så meget at lave, fordi vi går bare sådan lidt frem og tilbage, og vi er begyndt at blokere, så der er ingen, der kan kigge på os. Så skolen ikke kan se os. Ja, og hvad vi laver. Jeg er dog blevet voldtaget, og det går mig også. Jeg ved ikke, hvordan der er voldtog os. Der er kun noget. Jeg har tisset en gang. Det var ret godt. Jeg har jakuleret en gang, men jeg prøvede ikke pakken. Nej, fordi jeg hjalp med det, du ved, som man gør. Vi har tænkt os at bruge tiden fornuftigt og holde saniteten. Håndtaget er på evigt ødelagt. Nå, men okay. Vi følte det frihed. Kom ud, dig! Lad til, at vi har en ekstra gæst derinde nu. Lad til, at vi har et ekstra offer. Nå. Vi har... Jeg er en sandsig. Hvem er inde på toilettet og ikke blevet voldtaget endnu? Jeg føler mig sindssyg. Ved du, hvad jeg fik de her... Lad mig fortælle noget, Magne. Jeg har været herude i 7 minutter, Magne. Jeg åbner døren. Åh, for satan, mand. Jeg har været herude i 7 minutter. Du kan absolut ikke komme igennem. Hvorfor skal du den her på igen? Du kan ikke komme igennem der, Magne. Din røv er for stor, Magne. Jeg tror faktisk godt, vi kan. Du skal skade mig selv. Magne forsøger at eskapere. Nora vil gøre det. Jeg tror faktisk godt, jeg kan. Magne forsøger at eskapere toilettets omfang. Der er sådan dog helt vildt Gorm og Andreas eskort. Nej, vi er ikke eskort. Nej, vi eskorterer ham ikke bedre end nok. Hvad laver du, Gorm? Jeg forlyder den sådan der. Okay. Forlyder den sådan. Okay, guy. Okay. Det kommer absolut ikke ud, Magne. Men kan sådan timelapse? Nej, lad mig være timelapse. Hvorfor timelapse? Yes, det er update 2. Klokken er nu 20:22. Vi har været herinde i cirka lad os sige et kvarter. Hvordan er din mentale tilstand, Magne? Ja, jeg tror jeg går i bad lige om lidt. Du ved, jeg kan godt trænge til det. Begynder at lukke lidt her. Jeg begynder også, at jeg tror jeg kan mærke noget komme ud af mig. Jeg skal actually skide og måske lægge en dej. Min sko er faktisk i gang med at gå i stykker, guy. Plukker du så derovre? Nej, kom! Nej. Vi har prøvet mange gange forgæves at slippe ud herfra, men det ser ikke lyst ud. Skal vi se, om den stadig? Yep, den er her stadig. Tror du, jeg har faktisk en idé om, hvordan man kommer ud her. Hvad hvis jeg bare smadrer ind i døren? Okay. Nej, for der er ingen, som sidder på den der side, det er idiot. Ja, men prøv det, vi skal lige. Fuck! Jeg begynder at føle mine seksuelle intentioner stige. Nej. Kom her, Magne. Det gør lyd. Vi har lyd. Det er månedlig bud af anden. Kan I høre os? Ja, jeg kan høre jer. Har du intentioner om at redde os? Magne, jeg skal lige på toilet. Kan du komme ud derfra? Jeg skal skide. Jeg skal lægge en dej. Jeg skal ud. Okay. Selv hvis Magnus han vil fjerne den, så tror jeg ikke, jeg vil undslippe min periferi. Hey, spørgsmål. Tror du, at hvis det er, jeg hopper over her, tror du så, at det her det bare er lukket bag? Ja. En mashup. Så skal du kravle over igen. Det er dig, der skal på toiletten imellem. Nej! Please lås den op, Magne. Jeg skal skide så meget. Jeg skider i badet.
skubbe det ned igennem resten. Ja, men jeg stomper den med mine fødder. Jeg kan ikke stoppe mig. Okay, what the fuck? Jeg prøver det her på min lort. Jeg prøver det her på min lort, og så skubber jeg den ned i drænet. Jeg ved faktisk ikke, hvordan det kommer ned herfra igen. Jeg lubrikerer min... Du ser godt. Hvad vil du have, jeg skal gøre? Det er godt, dog. Kom, Magne, jeg skal skide så meget. Kom nu, Mads. Jeg tror, jeg gør badlands. Ja, så Magne, du kan være i hovedet. Kan jeg få videolog? Ja, værsgo. Jeg går i badlands. Lortedom ligger ikke. Shit, vent. Jo, den gør. Magnus! Ja? Kunne du muligvis smide håndklædet igennem? Nej! Lyset er Og vi er begyndt at blokere, så der er ingen, der kan kigge på os. Man bevæger lyset et eller andet sted. Tag blitz på. Ja, please. Nej, det er oppe i venstre. Nej, det bliver... I kan bare igennem vinduet udenfor. Nå. Ja. Gorm. Kom, vi har et håndklæde. Vi har en klæde, Gorm. Det bliver en dejlig skider, det her. Nej, du skal ikke sige med din gej. Nej, Andreas skider det faktisk. Ja. Det vil jeg ikke turde at gøre. Jeg skider. Kom! Nej, jeg vil ikke. Hvad kan du skide, man ser andre mennesker ind? Ikke for det her, vi skal sige med det. Altså, man kan ikke købe skide, mens folk kan inde på toilettet. Jeg skulle skide så meget godt. Væk med dig, Magnus. Væk med dig. Magnus, har ikke lov. Det går. Hvad? Ja. Kom, hvad laver du? Nu kan jeg vente ud. Jeg har ikke andet at lave. Fordi der er intet at fucking lave herinde! Please. Fuck, der stikker, Andreas. Han kan lugte det udenfor, fordi vi har åbent vindue. Det var sådan en god dag, faktisk. Men fuck, kan du gøre det? Du må bare love mig én ting, ikke? I må ikke råbe efter hjælp, for så tror folk rent faktisk, I er fanget. Det er vi! Magnus, kan du gå ned og hente mit vasketøj, når det er færdigt? Ja, selvfølgelig. Jeg vil sikkert overleve herude indtil værelsestid. Nå. Magne prøver at ridse os op. Vi bliver actually sindssyge. Vi bliver ridset op med Magne lige nu. Okay. Andreas, har du noget på ringen? Måske dit ukulele. Nej, vi skal ikke have noget. Nej, hvad tager det her Vi kommer ikke til at overgøre det. Vi er tilbage. Jeg har kun 21% strøm tilbage. Klokken er halv 9. Vi har været her i 20 minutter nu. Ja, mindst 20 minutter. Det føles som en uendelighed. Snart. Tid betyder endnu. Ligger og kigger på bunden af den her håndvask. Fuck, der er ulækkert. Vi skal fucking gøre rent her. Det er mig og Philip. Jeg har rulleret på. Der er aldrig blevet gjort rent under den her håndvask før. Aldrig i mit liv. Har jeg rulleret på undersiden af vasken? Jeg kunne actually godt gå i bad. Men her... Men altså... Mr. Beast!
Tingen er, Magne, at så snart jeg er gået i bad herinde, så har vi gjort det hele. Så der er ikke sådan mere at gøre. Hey, jeg har bare endnu en rap battle lige nu. Vi ser alle sammen med rap battle. Lodge med Dreamboat Rosa Parks. Han prøver at suge luften ud. Hvad? Han suger luften ud lige nu. Prøv. Hvad? Nej! Du kan ikke fjerne alt ilten herinde. Jeg fjerner ilten. Det er ikke hvad. Du kan ikke brække vejret. Hvad har du her? Hvad har du her, Andreas? Er det en... Nej! Rationer! Rationer! Der er... Vent, lad mig lige tælle her. Hvor mange bjørneder er der? Jeg har 5 bjørneder! Rationerne! Hvordan skal vi splitte det mellem? Hvordan skal vi splitte det mellem? Det var dig, der havde den, så du får en ekstra. Og så er det mig, jeg går og må spise den sådan, hvad nu det hedder... Stil af, hvad nu det hedder... af ratatouille. Hvad? Det der spaghetti-scene med hundene. You know? Hvad? Okay, Magne sover. Jeg har faktisk... Jeg tror faktisk, jeg kan falde i søvn her. No fucking... No cap. Skal jeg slukke lyset? Nej. Jeg har fundet ud af, at jeg kan falde i søvn. Lige meget, hvordan det er. You know? Magne, jeg kunne have ingen bukser på lige nu, og du ville have ingen måde at vide det på. Jo, fordi jeg kan mærke dine ben, og jeg kan også mærke... Sluk lyset, Guy. Okay, jeg skal faktisk lige... Jeg prøver faktisk lige at sove. Men no. Jeg har en teknik til at sove lige hvor jeg er. Hvad? Gorm, hvorfor? Sluk lyset, Guy. Gorm, jeg tænder i lyset igen, 2 sekunder. Hvad laver Gorm? Nej! Hvad? Nej! Han har bare sat støvsugeren der. Nej! This is the most entertaining thing in my life right now. Vi får gift os. Nej, vi laver en Anna. Anna var altid utolereret i Vestgården. Guys! Men har du stået derude hele tiden? Hvad? Ja. Men jeg har en gave til jer igennem vinduet. Gorm, kan du tage imod den? Er der rationer? Ja, det kan man godt sige. Værsgo, Gorm. Jeg har jo vand. Nej, der er sådan partikler af æblemus i den. Det var slikul. Der er partikler i den. Man vil have, at vi drikker vores... Hvorfor? Okay, spørgsmål her. Prøv at se, hvor jeg skinner lyset. Hvorfor drikker vi ikke bare derfra? Nej, det kan man ikke. Den er ude af vinduet nu. Nå, for fuck's sake. Er der ikke en anden, der kan lyse? Fordi jeg har kun sådan 18% strøm til. Jeg har også 18%. Har du lyst til at sove i på toilettet? Jeg sidder bare siddende på toilettet. Altså legit, jeg faldt i gangen lige herude, jeg faldt i søvn der. Batteriniveauet er for lavt til at... Ja, det var hvad jeg frygtede. Der er ikke så meget at lave. Hvad har vi herinde? Vi har toiletpapir. Jeg har noget toiletpapir. Hvad har du tænkt dig at lave med toiletpapir? Nå, spørgsmål, hvordan... Er lyset ikke herude? Er lys... Jeg trådte på rationerne. Nej, det var forkert. Vent, Magne, kig herop. Andreas. Nej! En lille ting til jer, og så også powerbanken her. Okay. Den er ret lang ledning. Holy fuck, den har mange ledninger. Yeah, baby! Hvad fuck skal vi bruge låsen til? Yes, klokken den er 20:45. Vi har været herinde i snart 40 minutter. Jeg tror vist snart, at... der går lige lidt før, at mit vasketøj er færdigt. Hvad? Hvad? Nej! Vi skal ikke være flere mennesker herinde. Ja! Kom, skal vi rengøre sådan toilettet? Det er faktisk virkelig rart. Så behøver mig og Philip ikke gøre det i morgen. Skal vi sådan sidde... Der stropper sgu da. Prøv at se. So, this is the craziest challenge I've ever done. Yeah, tell him! We have to be locked in this toilet for 100 hours, but the last one to leave receives $10,000. That's a lot of money. That's a lot of money.
De var 100 timer, og den sidste til at gå. Legit, vi sover henne. Sover han. Ja. Sover han går. My God, jeg sagde 100 hours, og last one to leave. Det var godt. Så det... Her er min seng. Her er Gorms seng. Han bliver dryppet på hele natten. 2 hele æg. Spiser morgen, spiser frokost. Skal altid spise 2 hele æg til frokost. Og så 5. Der skal noget mere stå, der skal noget mere stå. Og ingredienserne her. Har vi magen? Det er ham, der giver os ressourcer. Ja, så skal du sove. På min jakke et sted. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at sove inde ved toilettet, eller om jeg kommer til at sove Jeg har fået en bot inde ved jer. Den kan vi bruge. Klokken er 21 nu. Vi er i gang med at finde de positioner, vi har tænkt os at sove i. Mit halebenet, der er stadig udstående, så jeg kan ikke sidde og ellers have noget at ligge på. Andreas! Skal jeg stikke mere? Skal jeg stikke mere, når jeg gør det? Eller Nej, bare udefra. Det er helt godt. En af de eneste former for mad, vi havde. Nej! For fuck's sake! Det gør så nash! Luk vinduet, Andreas. En uge siden havde vi alt. En uge siden vores græsnation. De 2 ting, jeg føler, der kunne ske, mens vi er herude, det er 1, at der kommer et spøgelse, og 2, at Gorm voldtager os, mens vi sover.